Det tækkede i sig selv har en ret karakteristisk taktilitet. Man kan sige, at det har en tendens til at virke lodden, men det har også en, altså sådan, det er lidt stridende. Jeg tror, folks primære fordom omkring strå og tækkerør og kan man sige, de der lette materialer er, at det brænder alt for godt. Og dernæst også, at det kan ikke bruges til særlig meget. Altså, det kan måske være en tagdækning, men det kan ikke bære noget. Vi ser, jamen, hvor langt kan vi trække et materiale ud til, hvad det eventuelt kan holde, før det knækker.